Hej, jeg hedder Dan Stage, og jeg er Golf Storpro. I dag skal vi tale om potterfitting. Det er en afprøvning, der ikke er så almindelig endnu, men det burde det være. For med en korrekt afprøvet potter, vil du spare mange slag på hver runde. Vi begynder med at kigge på den potter, du har, hvordan du holder den, og hvordan du stiller dig i forhold til bolden. Vi kigger også på, hvordan din potbevægelse ser ud. Om du svinger potteren i en lige linje, en svag eller en kraftigere bue. Desuden taler vi lidt om, hvor godt du plejer at spille på green. Om du oftest misser til højre eller til venstre. Og hvor god din længdekontrol er. Når vi ved, hvordan du potter, kan vi vælge den rette type potter. Det vil sige en bladpotter, mallet eller en moderne form med ekstra stort vrydemodstand. Vi kigger på, hvilke typer sigte du har brug for, som hvilken skaftmontering, fordi den bestemmer potterens balance, og det påvirker stabiliteten gennem pottesvinget. Længden er også en vigtig faktor, og de fleste har en for lang potter. Vi kontrollerer gripstørrelse, fordi det kan bidrage til at gøre hænderne mere passive, og det øger præcisionen. Bagefter tager vi nogle forskellige potter med de rigtige grundværdier frem, som du kan prøve at potte med. Du kommer også til at prøve potter med forskellig vægt, så du føler, at du får god stabilitet og høj gentagelse i din potbevægelse. Til sidst har vi en række gode kandidater, der føles gode og som du potter godt med. Hvilken du derefter vælger, er en ren smagssag, men et udseende, som du kan lide, bidrager til at give dig tillid til potteren. Ja, nu ved du, hvordan vi arbejder med potterfitting. En Golfstore Custom Fitting Lesson. Sjovt, lærerigt og meget fordelagtigt for dit golfspil. Du er velkommen til at bestille en tid.